Ja. Og jeg giver jer en række overskrifter, og I skal egentlig bare fortælle mig, hvad er det første, der falder jer ind? Operationer en plastikkirurg vil sige nej til. Kan du gøre mig til en hund? Jeg vil gerne ligne dig. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan gøre Christian Fuglendorf højere. Jeg vil gerne prøve, men jeg er ikke sikker på det. Nu ser du den her. Kan jeg få to? laver du penis for kort? Det dummeste, du kan sige ved tjek ind i lufthavnen. Jamen, det er... Der er så mange. Og det siger boom! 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 Jeg er en bombehund. Navne, man har fortrudt, man gav sin hund. Ah! Gustav! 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 Gustav Tove! John Hitler! John! John Hitler! Det er bare klasse. Penis! Hvor er du, penis? Mor! Tåbelige måder at imponere sin svigerfar på. Ja! Jeg har faktisk haft kraft. Ja. SMS-beskeder, man helst ikke vil finde i sin teenage-datters telefon. Savner dig, nuser, KH Peter Lundin. Skrev du det i din datters telefon? Jeg scrollede ned. Den gjorde du ikke, du stod sådan her. Ja, men... Okay, I får en frisk her, hvis alkoholikere fandt på filmtitler. Den er syret. Så skal I have.